på denne side. Ja, der er 100% færre nu. Nå. Ja, det er ikke en folkeparti, det er derfor. Ja, derfor ikke vil trække den op, jo. Ja, nu væk med dig, din frygt. Jeg kan ikke gå ud på en lille stemme der. Nej. Så hvis det bliver skubbet der, så er det. Kan jeg bare bakke ind herovre så? Ja, bare så godt langt op til det, vel? Hvor der ikke det? Det er forkørsel, så det er bagbenet på. Stort knold. Ja. Er det mig, der vipper? Nej, det er dummere. Jeg tror, det er. Bare skubbe lidt til siden. Bare get over den. Du er da ikke ligeglad med. Over til nakken. Længere. Helt op. Ja, vi skal bare lige have et andet. Hvor var det, vi satte kirken henne? Har det bliver i dag? Nej, ikke op. Står jeg kører. Det er sjov. Jeg kan godt forestille mig, at den er lidt sjovere end det andet. Jeg kan godt love dig, at det var meningen, at have en lastbil i vores. Så var det bare for sjovt taget gravmaskinen med, da vi satte de to sammen. Og så sad vi derinde lige og spiste det. Så blev der altså bare lige kaldt op til Grønland, så siger den der, den skal bare med. Den er også fed. Det kan vi godt beholde.